Velkommen ud i vintersolen. Den er her. Jeg er bare lige... Den er dækket af lidt træer her. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Vi skal snakke om et træ. Rødgran, som jeg har snakket om de sidste par dage. Fordi den har nogle helt fantastiske egenskaber. Både som medicinplante og som spiseplante. Først vil jeg lige vise lidt, hvad du skal plukke på rødgran. Her har vi de sidste skud. Det er sidste års skud. Det ser her, hvor den forgrener sig ud her. Det betyder, at alle de her små grene, det er sidste års skud. De er cirka 1 år gamle, de her nåle efterhånden. Og det, der bliver til næste års skud, det er dem, der sidder herude. Her, når det lige om lidt, når det bliver forår, så begynder de at springe ud, og så kommer de der friske, lækre, små, sprøde, grønne skud. Og det er vigtigt at vide, fordi mange steder, hvor du ser snak om de friske unge skud, og de er også virkelig lækre. Syrlige, fuld af C-vitamin, sprøde, virkelig god i maden, god at sylte, god bare at spise, god lige at tilberede en lille bit smule. Rigtig lækre. Men når vi snakker om de medicinske egenskaber af rødgran, så er det vigtigt at vide, at det faktisk er de 1-årige nåle, det vil sige de her skud, der er her, efter de forgrener sig, der er de mest potente. Det er dem med allerflest æteriske olier i. Og når vi snakker om rødgrans medicinske egenskaber, så er det meget af dem, at de æteriske olier vil være fat i. Og der har undersøgelser vist, at det er de 1-årige nåle, der har flest æteriske olier i sig. Det er ikke lige nu på året, de har flest æteriske olier i sig. De har stadig mange om vinteren, men undersøgelser har vist, at de har allerflest i foråret. Så når skuddene springer ud, er det et godt tidspunkt både at plukke de unge skud på at bruge, og det led, der sidder lige bagefter, som er de 1-årige nåle. Der er stadig masser om vinteren, som sagt, og jeg elsker at samle nåletræer om vinteren, fordi det er en af de ting, der er. Og det er så dejligt at komme ud og have en grund til at samle og bruge dem og bare nyde den der, det om jeg kan fange, vintersol. Ja, så ud og samle dem nu. Og bare have i baghovedet, der er allerflest æteriske olier i foråret der, april, maj måned. Hvad er der mere at sige om? Jo, de forskellige indholdsstoffer varierer lidt over året. Så for eksempel, hvis du er ude efter karotenoider og klorofyl, så er der mest af det hen over sommeren. Ja, og sådan ændrer ting sig. Men de bedste urter at bruge er jo dem, du kommer ud og får samlet. Så hvornår end du får det gjort, så har de en bedre virkning end der, hvor du bare har en idé om, jeg burde også. Det er slet det, jeg burde også. Jeg har snakket en del om de medicinske egenskaber, det kan du læse om. I dag vil jeg lige snakke en lille bitte smule om at bruge dem som mad, fordi her har de absolut også deres helt fantastiske brug. Og som jeg snakker en lille smule om, så de unge skud i foråret er bare så sprøde, så lækre, så syrlige. De har ikke den der kraftige smag af gran, ikke på samme måde som de lidt ældre nåle har, hvilket er jo det, der fortæller dig, at de ældre nåle har. Det er jo det, vi smager, det er de æteriske olier her. Og så de unge skud kan jeg godt lide. Hvis jeg vil gemme dem, sylte dem, jeg tørrer dem ikke, og ellers så bare spise dem, nyde dem, når de er der. De ældre nåle. Det er jo fantastisk i en kop te, bare for smagens skyld, ud over de medicinske egenskaber. Og så kan de også sådan, jeg tørrer dem og gemmer dem og bruger dem rigtig meget som smagsgiver i min mad. Det er det, jeg kalder en vild dansk krydderurt. Altså ligesom vi bruger timian, rosmarin og sådan nogle ting, som vi går og køber, så er det her en sådan krydderurt, du kan bruge. Ja. Så jeg håber, at du kommer ud for samlet noget, og ellers så fortæl mig gerne også, hvad du bruger den til i
kommentaren, hvor end den er henne. Kommentaren, der hvor du læser med. God urtejagt!